Henrik, vi ser data. Detailbranchen, foodservicebranchen har det godt. Var det det, I så ind i, da I gik på børsen og meldte nogle planer ud for jeres vækst i indeværende år? Det er det. Det er præcis, som vi havde forventet. Vores kunder har det faktisk rigtig godt. Både retailerne og foodservicevirksomhederne sidder i gunstige positioner lige nu. Og grunden til det er blandt andet, at vi som forbrugere er villige til at bruge rigtig mange penge. Og det gør vi både i den fysiske retail, men det gør vi også på restauranter, caféer og barer. Og de penge, som retailer og foodservicevirksomheder de tjener lige nu, dem vælger de at geninvestere i nye butikker, i nye restauranter, i nye caféer. Og det er klart, at det har også en positiv afsmittende effekt på vores forretning. Du nævner du food service. Det er jo en ny vertikal eller en ny forretningsområde, I er gået ind i. Går det også godt der? Ja, det synes jeg. Vi ser en positiv udvikling i forhold til de planer, vi lagde i forbindelse med børsnoteringen. Og specielt med nye kunder i Litauen, i England og i Spanien, jamen så må jeg sige, at vi er meget positive omkring den udvikling, vi ser specielt inde i food service-området for nuværende. Food service, detail, er det det samme? Er det samme problemstillinger, I løser for jeres kunder der, eller er det nogle forskellige? Jamen, på mange måder kan man sige, at det er det. Man kan sige, at retail og food service deler en ting, som er, at mange af de kunder, der kommer ind, de er unannounced. Og det betyder, at man er nødt til at være sikker på, at man har bemandet sine butikker eller sine caféer, bar og restauranter med det fornødne personale, med de rette skills og kompetencer, så de kan servicere kunderne, når de fysisk er til stede. I kan vel ikke bare overføre jeres erfaring på det her nye forretningsområde? Nej, så nemt er det ikke. Men det vi rent faktisk har gjort er, at vi har taget vores 13 års erfaring på retailområdet. Så har vi set, at 80% af den erfaring kan bruges på food service virksomheder. Og de sidste 20% har vi så valgt at bygge sammen med food service kæder, vi har fået som nye kunder gennem det sidste års tid. Og det er klart, at det stiller os i en unik position i forhold til det at opnå en god markedspenetration på tværs af Europa, som udgør potentielt 2,3 millioner caféer, barer og restauranter.